Er du så stiv? Er du så stiv? Jeg holder kun igennem nu. Hvad siger du? Gør du? Det er meget hårdt at gå igennem. Skal du have brækspand? Nej, det var hårdt at gå igennem. Holder du igennem? Ja. Jeg savner en kiks. Ja. Ja, savner lidt kiks. Jeg siger lidt bitte tus. Ja. Skal du rigtig kiks? Jeg vil gerne tage en røven. Det er sjovt, hva'? Ja. Det er overhovedet ikke sjovt. Det er vildt uretfærdigt. Jeg dør jo ikke. Hej. Hej hej. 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 Bo, kan du godt lide en pude her? Ja. Bo, skal du ringe til kiks? Skal jeg ikke ringe til kiks? Det dræber. Bo, det siger kiks også. Hey. Skal du ringe til kiks? Hey Bo, hey Bo. Hey. Skal du ringe til kiks? Syltetøj. Syltetøj? Jeg var nogensinde syltetøj lige nu. Jeg trænger til at sove. Trænger du til at sove? Og drikke lidt for meget rødvin. Ja. Hey. Hey Bo. Hey Bo. Jeg tror også, der er nogen, der er sammen, der har. Ja. Bo. Ja. Har du bevæget dig, Bo? Ja. Ja, har du det? Kan du huske kiksnummer i hovedet? Minus en pause med en anden. Kan du ikke huske kiksnummer i hovedet? Nej. Hvad starter med? Nå, kiks skal ikke høre det her. Okay, så stopper vi bare med at optage nu. Bo, kiksnummer. Bo. Synes.